alle sammen. I dag kunne jeg godt tænke mig at snakke om det der med, om hunden bider. Og selvfølgelig bider din hund ikke. Det er dit ansvar som ejer, at din hund ikke bider. Køber du en hvalp, så det er dit ansvar at lære den, at den ikke må bide. Den skal ikke bide andre hunde, og den skal ikke bide i mennesker. Sådan en lille jæger her, som bøf, det er hans natur at gå ud og dræbe. Og han har et rigtig godt tandsæt. Ja. Han har rigtig dræbertænder, ham her bøf. Men han bider da ikke i mennesker. Det ved han godt, han ikke må. Og han hjælper faktisk også, når jeg har valgt med at opdrage dem til, at man ikke bider i mennesker. Hvis der er en hundevalp, der bider i mig, så kommer han fræsende med et stykke hundelegetøj og putter i munden på valpen. Og det er sådan, man gør. Hvis valpen den bider, så siger du, pip! Og så stikker du et stykke legetøj i munden på den, i stedet for. Det er sådan, den lærer det, at den skal bide noget andet. Det her, det er Luna. Luna er faktisk næsten 9 uger. 9 uger på tirsdag, og i dag er det fredag. Og i dag skal du hjem til en ny familie. Hun vil da bide, for hun er i den orale fase. Hun vil bide i alt for at finde ud af, hvordan det smager, akkurat ligesom babyer. Men også for at finde ud af, hvor hårdt man kan bide, uden at skade andre. Og det er det, hvalpeflokken gør med hinanden. Men hun skal lære, at hun ikke må bide mennesker. For hvordan skal hun vide det? Hun er jo kun en lille hvalp. Så når hun bider i mig, og det gør hun selvfølgelig, fordi det er det, hun er lavet til, så siger jeg, piv! Og så giver jeg hende for eksempel et tykkebind. Hun kan tykke i, eller noget legetøj. Det jeg passer på med, det er, at jeg ikke roser hende og begynder at give hende ekstra aktivitet. Jeg kan også sige piv og sætte hende væk, hvis hun bider igen. Fordi hun løber op til mig, og så siger jeg bider igen, så siger jeg piv og sætter hende væk. Jeg siger ikke piv, jeg siger iu! Og hvis det er, at hun bliver ved, så går jeg, så hun får negativ kontakt. Det samme, hvis hun bider i ledninger, som hun ikke må bide i, så kan jeg ikke nødvendigvis gå fra hende, så er jeg nødt til at tage hende væk. Men jeg giver hende ikke ekstra øjenkontakt, og jeg begynder ikke at lege med hende. Først når hun laver noget andet, så kan jeg begynde at lege med hende. Så kan vi lege ruskeleg og sådan noget. Lige nu er Luna træt, så derfor er hun fuldstændig ligeglad med, hvad jeg vifter rundt om hovedet på hende. Og hun har lige leget med sin mor. Og hun er godt træt. Så fordi en hund er aktiveret. Nogle gange bider de også, fordi de keder sig. Så hvis du har en stor hvalp på et halvt år, så er det fordi, den er ved at skifte tænder, og det klør. Så skal den jo have rigtig meget legetøj, den kan tykke i. Og rigtig meget andet at tænke på. Det er dit ansvar. Sørg for at få den til at tænke på alt muligt andet, end kun at bide. Sådan så den bliver rolig. Kan lægge sig til at sove. Og have den rolige samvær med mennesket. Og have det vilde samvær med legetøj. God fornøjelse.